Ja, velkommen til gudstjeneste i Odense Vineyard. For dem af jer, der har trodset sommerværet og er på vej ind ad døren, dejligt at se jer. Og særlig velkommen til dig, hvis du er ny her eller er gæst her i dag, så håber jeg, at du får en rigtig god gudstjeneste sammen med os. Og det vi skal nu, det er, at vi skal starte med, at bandet her leder os i nogle sange, som er til Gud og som er om Gud også, og hvor vi bruger tid sammen med ham. Og så efter det, så skal vi have nadver og informationer, og så kommer der en kaffepause. Men den første sang, den er jo en, der er særlig sjov, måske for børnene. Så vi har jo nogen, der skal hjælpe os med at lave nogle fakta herop. Og så er det spændende, om alle børnene er ude i solen, eller om der er nogen, der skal være med til at lave fakta. Er der nogen børn et eller andet sted, der har lyst til at med? Ja, der var... Okay, og nogle barnlige sjæle. Fedt. Så skal vi ikke rejse os op, og så lad os stå op, mens vi synger. Med mindre, at hvis du bliver træt undervejs, må du selvfølgelig gerne sidde. Men lad os rejse os, og så... vil jeg bare lige bede kort og indlede gudstjenesten. Jesus, tak fordi vi kan komme til dig fuldstændig som vi er, uanset hvad vi bringer med os ind ad døren i dag. Så møder du os med din kærlighed og omsorg og din glæde. Far, jeg beder om du vil komme og bringe din glæde den her søndag og være sammen med os. Amen. Gud er gjort mig fri, ufattelig fri, da kærligheden vandt for mig. For Gud er gjort
You're fine. Okay, we need a second. Power.
You are good.
things new again. Out of broken pieces in the sand, put us together and it's beautiful, so beautiful. Historie eller bare et liv, som det er lige nu, hvor at
at det kan føles lidt som om, at der er mange af de her broken pieces, og at den historie, du kommer med på en eller anden måde, du har en fornemmelse af, at den diskvalificerer dig, eller at det definerer dig på en eller anden måde i hvert fald. Og det vilde ved Gud er, at han ligesom ikke stopper der, men han får liv til at vokse ud af ørkener. Og jeg har bare lige lyst til, at vi måske bare lige synger omkvædet en gang mere, og bare sådan lige, at vi lige synger det over jer, der har det sådan. Ja, at liv må flyde, og at de her små stykker, historier, små stykker af dig, at de må blive hele. Og det kan. Blive i tilbedelsen, så skal vi dele nadver sammen. Og jer, der skal dele ud, I må gerne komme frem. Og når vi deler nadver, så er det for at mindes, hvad det er, der er det vigtige for os her i Vineyard, og hvad vi tror på. Og nogle gange så, når jeg snakker med folk, der måske er nye her, eller ikke kender kirken, så siger jeg, jamen her, der er du velkommen. Uanset hvad din baggrund er, uanset hvad dit forhold er til tro, uanset hvad du tror på, uanset om du er en helt anden religiøs overbevisning, jamen kom og vær en del af den her kirke. Men en ting skal du vide, og det er, her der bliver vi ved med at snakke om Jesus. Fordi ham kan vi rigtig, rigtig godt lide. Og grunden til, at vi gør det, det er fordi, at vi tror, at Jesus, han er simpelthen verdens håb. Det er fordi, vi tror på, at Jesus, han er Guds egen søn, som er en kærlig Gud, en selvopoffrende Gud, som har al magt, men som samtidig tager imod os med åbne arme, uanset hvad vi kommer til ham med, uanset hvordan vores liv ser ud, så tager han imod os, og han har gode tanker for vores liv. Og han er den Gud, som hjælper os med at stykke tingene sammen, som Marie hun talte om her, med at helbrede os, når tingene er i stykker, opmuntre os, når vi har brug for opmuntring, og den, som tager alle de byrder, vi bærer på vores bekymringer, vores skyld og skam og alt det, som er en del af vores liv. Og det er det, vi fejrer nadveren, at Jesus han viste på den ultimative måde, da han gik i døden på korset frivilligt for dig og for mig og for hele den verden, vi er en del af. Så det skal vi fejre nu her, når vi deler nadver sammen, at vi kan komme til ham og vi kan leve et liv, hvor han bliver vores styrke. Så lad os sammen læse. I dag så læser vi fra Johannes evangeliet kapitel 6, hvor der står sådan her. Så sagde Jesus til dem, det siger jeg, hvis I ikke spiser menneskesønnens legeme og drikker hans blod, som er det, vi gør her metaforisk, så har I ikke liv i jer. Men de, der spiser mit legeme og drikker mit blod, har evigt liv, og jeg vil opvække dem på den sidste dag. Mit legeme er den sande mad, og mit blod er den sande drik. De, der spiser mit legeme og drikker mit blod, vil opleve varigt fællesskab med mig. Så det er invitationen til os i dag, at komme og tage imod
og opleve fællesskab med ham. Så lad os bede. Jesus, vi takker dig, fordi at du inviterer enhver. Tak fordi, at du siger dit ord, at du tager imod enhver, som kommer til dig. Og hjælp os til at gøre det samme som mennesker. At vi tager imod enhver. Og Jesus, at vores hjerte flyder over med det, som det fylder, nemlig at tale om dig. Tak fordi, at vi kan, ved at tro på dig, kan vi få evigt liv. Vi kan få nyt håb. Vi kan få fællesskab med dig. Vi kan få et liv, hvor vi kan leve i kraft af dig, og ikke i vores egen kraft. Og vi kan opleve helbredelse, opleve, at du stykkerne sammen, der er gået fra hinanden. Så vi takker dig for det, du har gjort. Takker dig, fordi at du tager imod os nu her, den her søndag. Og vil indtage en advar sammen for at fejre den, du er, i Jesu navn. Amen. Værsgo at komme til en advar her, hvor at der vil stå to klar lige om nogle ganske få sekunder. Og så kommer man frem af den række her, og får et knækbrød i sin hånd, der er også glutenfri, hvis du gerne vil have det. Og så tager man selv enten en vin eller saft, og så trækker man tilbage til sin plads. Og alle er velkommen, også selvom du ikke er vant til at komme her, eller ikke er vant til at gå i kirke, så velkommen til nadver her sammen med os. Nærvær mod
Tusind tak skal I have. Og endnu en gang rigtig hjertelig velkommen i Odense Vineyard. Dejligt at se dig. Håber, at du får en rigtig god gudstjeneste her sammen med os. Og lige om lidt, så skal vi have lidt informationer. Først så vil jeg bare sige, hvis du er ny her, så håber jeg, hvis du er på udkig efter en kirke at være en del af, så er du så velkommen til at blive en del af vores kirke her. Bare kom og være med og møde folk. Se, hvad det er for noget. Vi elsker at få nye ansigter i kirken. Og hvis du måske ikke er så vant til at gå i kirke, så håber jeg, at det her det kan være et sted, hvor du kan udforske det her med, hvem er Gud? Hvad vil det sige, at Gud han elsker os, som vi taler om? Hvad vil det sige at tro? Hvordan ser det ud? Så bare vær formodig at komme. Find ud af, hvad det er. Se, hvad det er. Og opleve det at komme her. Det håber jeg, du har lyst til at gøre. Nu skal vi lige høre, hvad der sker i Vineyard Kids. Giv ud ved en hånd. You! Yes! Jamen, det er jo en helt særlig søndag i dag. Det er jo både pinse, og der skal vi tale om, hvem Gud er, og det her med Helligånden, det er jo også meget specielt. Men det er også fars dag, og Gud er jo vores allesammen store far, så vi har masser at snakke om, vi har masser at være kreative omkring, så det bliver en fest. Og jeg kan se, der er mange børn, så jeg er helt sikker på, at det bliver sjovt ballade. Kommer der en jingle? Ja. Så alle børn mellem 3 og 12 år. Følg med de gule. Jeg synes slet ikke, han nævnte noget om grundlovsdag. Er det ikke noget, de skal snakke om det ud også? Eller? Det ved jeg ikke. Nå, et par informationer her, inden vi holder en kaffepause. For det første, hvis du er ny her og ikke før har fået en Word-bibel, så vil vi gerne give dig sådan en med. Den ser sådan her ud. Klik. Ja, der bliver lige genstartet nede hos Kenneth. Men de ligger hernede på det runde bord ved vores infovæg. Det er Nyt Testamente, lavet som magasin, der er både på dansk og engelsk. Og det er simpelthen bare en gave til dig, der er ny og ikke har fået sådan en før. Og hvis du er gammel, så koster den 80 kroner. Altså gammel her i huset. På stolene ligger der en folder, hvor der hedder, sådan bliver du en del af Odense Vineyard. Og der er også både på engelsk og dansk, hvis man kigger omkring, eller finder dem hernede på bordet. Og det er simpelthen til dig, som er ny. Du kan læse lidt om, hvordan bliver man en del af kirken her. Og som jeg startede med at sige før, så er du meget, meget velkommen til det. Hvis du nu har kommet her et stykke tid og tænker, jamen jeg tror egentlig, at jeg ser det her som min kirke og vil gerne være med, så udfyld den kontaktfolder, eller kontaktkort, der er på bagsiden, og smid ned i vores flotte, sorte postkasse hernede. Så sker der det, at du kommer på vores liste, og så får du informationer, når der er sådan noget. Du kan også bruge vores app, som er en ny fancy ting, vi har fået her i kirken. Det er simpelthen den der app, der hedder Church Center App. Og det kræver altså, at du har signet op på den her bagside, så vi har din e-mail. Den kan man downloade på sin telefon. Den hedder det, der står der. Church Center App. Og så kan man følge med i, hvad der sker i kirken. Der er både kalender, man kan se de data, vi har. Man kan se de grupper, man er med i. Og man får at vide, hvis der sker et eller andet super vigtigt, som du har brug for at vide. Så det vil jeg virkelig anbefale også at bruge. En af de ting, man også kan se i appen, det er, hvilke netværksgrupper der er i vores kirke. Og det kan du også se nede på den væg hernede. Og det er jo de mindre fællesskaber, hvor vi mødes i løbet af ugen. Og der er en hel del folk her, som er med i en gruppe, hvor vi mødes enten hver uge eller hver anden uge og deler liv med hinanden. Drikker kaffe, spiser kage, lovsynger, måske lytter til et oplæg til hinanden, eller bare snakker og beder for hinanden og snakker om, hvad vil det sige at tro?
og følger med i hinandens liv, og det er simpelthen helt fantastisk. Så jeg vil bare anbefale, kraftigt anbefale, at besøge sådan en gruppe. Der er lidt forskellige data og lidt forskellige aldersgrupper, forskellige sprog osv. Det kan du se nede på væggen eller også i appen. Så er det, nu har vi snart reklameret for det længe, men der er ikke så længe nu, til der er Vineyard Norden Summer Camp. Sådan, og det er jo den 17. juli i uge 29 i Sverige. Det er simpelthen bare den perfekte sommerferie med hygge, afslapning og masser af fællesskab, og så også en masse inspiration. Morgen og aften vil der være møder med lovsang og taler. Og man kan enten bo på camping eller et telt, hvis man er til den slags, eller man kan finde lidt mere luksuriøse overnatningsformer. Og ellers så vil jeg bare invitere dig til at komme og være med sammen med. Vi bliver nok mere end 1000 fra hele Norden, alle sammen, fra alle de vineyardkirker, vi er i familie med. Så kom og vær med og læs mere på den hjemmeside, som står heroppe på, eller hiv fat i en af os. Der er stadig mulighed for at være med, og der er også stadig værelser og sådan noget ledigt, men nok ikke så længe endnu. Så skynd jer. Det er noget med, det bliver dyre efter den 25. Så det vil være tid. Efter gudstjenesten er der frokost. Olisa laver mad til os, så bliv endelig hængende, og så stiller vi nogle bord både her, og man kan også sidde udenfor i det dejlige vejr. Spise lidt billig frokost og hygge, hilse på hinanden, snakke med dem, du måske kender eller ikke kender. Så bliv endelig til det, og også hvis du har lyst til at give en gave til kirken her, og det er enten, hvis du har lyst til måske bare at give en donation, eller kommer her fast og har lyst til at give en fast gave, så kan du læse mere om det nede på infovæggen, og se, hvordan du gør det. Værsgo at tage en kop kaffe, eller te, eller vand, og så vil Sara tale om cirka 8 minutter. Værsgo. Take
Så er I velkommen tilbage til pladserne, og så vil Sara tale for os. Værsgo at tage en kop kaffe med tilbage. Service. Så dejligt at se jer, og glædelig pinse. Jeg har glædet mig rigtig meget til i dag, fordi pinsen er jo faktisk, jeg ved ikke, om jeg tænker over det, men det er, jeg tør godt sige, det er den største dag for alle troende. Det er simpelthen den dag, hvor at Jesu død og opstandelse nu får helt konkret og praktisk betydning for hver eneste, som følger Jesus. Det er også den dag, pinsen, hvor at kirken blev født, den universelle kirke, fordi det er den dag, at Helligånden kom og tog bolig i sit folk. Og det er ligesom et kæmpe sådan klimaks
i hele den bibelske historie. En historie, som begynder med, at Gud han selv bor sammen med Adam og Eva. Han vandrer med dem, han taler med dem, han vejleder dem og har fællesskab med dem. Jeg ved ikke, om du kan prøve at forestille dig, hvordan at det har været hver dag at vandre sammen med kærligheden selv, livet selv, ham, som har fundet på alt godt og alt smukt. Jeg tænker, der er en grund til, at vi refererer til den tid som paradiset. Men en tid, som ikke blev ved, fordi vi som mennesker jo ligesom hellere ville prøve selv og lede os selv, være vores egne vejvisere og ikke ligesom være dybt afhængige og forbundne med Gud. Som vi jo så tydeligt kan se konsekvenserne af, ikke? At fordi vi er skabt til at tjene noget større, høre til noget større, så er vi ofte endt med at tjene alt muligt andet, som leder os alle mulige andre steder hen end Guds fred. Ikke? Om det er vores følelser, om det er fortidens sorg, om det er længslen efter anerkendelse og fællesskab, så bliver vi slaver af det, der nu skal give os det, som vi mangler. Bibelen kalder det at tilhøre enten, jeg kan tilhøre synden eller døden, fordi at den kun faktisk opererer med sådan to tilstande. Enten tilhører vi Gud, eller også så tilhører vi det modsatte af Gud. Rimelig voldsomt, ikke? Så gennem hele det gamle testamente, der er der profetier om, at Gud han en dag vil gøre det sådan, at han igen kan bo sammen med alle dem, som vil ham. Han vil simpelthen købe os tilbage fra det ondes magt over os. Det gør Jesus i Gud selv, i menneskeskikkelse, på korset, ved at betale prisen og ved sin opstandelse og demonstrere, at han er mægtigere end døden. Og så er det, at Jesus han siger til sine disciple, at de skal blive og vente i Jerusalem på Helligånden. Og vi kan læse det i begyndelsen af Apostlenes Gerninger. En dag, da de spiste sammen, sagde Jesus, I må ikke tage væk fra Jerusalem, før I har modtaget det, som faderen har lovet, og som jeg har fortalt jer om. Johannes døbte jo med vand, men I vil om ganske få dage blive døbt med Helligåndens kraft. Mens de var sammen, spurgte de ham, Herre, er tiden nu inde, hvor du vil genoprette Israels kongerige? Jesus svarede, Det tilkommer ikke jer at få kendskab til de tidspunkter, som faderen i sin almagt har fastsat, men I skal modtage en ny kraft, når Helligånden kommer over jer, og så skal I bringe budskabet om mig til Jerusalem, til hele Judæa, og som Maria, ja helt til verdens ende. Det er vigtigt for Jesus, at de venter på Helligånden, på den gave, som faderen har lovet på den nye kraft. Det er tydeligt, at Jesus han ikke bare anser Helligånden som sådan en bonus, som man ligesom kan få, når man følger efter ham. Det er mere en fuldstændig alt afgørende game changer, ikke? Måske faktisk hele årsagen til, at han kom, at han nu gennem sin ånd kan være Immanuel, Gud med os. Og ikke engang sådan Gud ved siden af os, men Gud i os. Og han bruger det her ord med at blive døbt med Helligånden og refererer dermed til den dåb, som disciplerne de lige har lært at kende for nogle år siden gennem Johannes Døberen, hvor at deres kroppe blev fuldstændig nedsænket i vandet og dermed helt renset fra deres synd. Og der er dåben med Helligånden også den her en total neddykkelse og ligesom iklædelse af Helligånden. Den nye kraft, Gud selv igen med bolig i os. Simpelthen et nyt slags menneske. Et menneske, som ikke bare er sig selv, men som nu har Guds ånd indeni.
Og det er, jeg synes, det er det største og det smukkeste mirakel, jeg tror, jeg kan komme i tanker om. Gud selv med mig, Gud selv i mig. Altså for mig, det kan næsten føles sådan blasfemisk. Hvordan kan han ønske at bo i mit indre med alt det rod, der er der? Og samtidig, så er det også som om, at det er et mirakel, som jeg virkelig, virkelig let overser eller glemmer. For disciplene så var pinsedagen, som så kom 10 dage efter, at han sagde de her ord, som vi kan læse om i Apostlenes Gerninger 2. Det skal vi ikke gøre i dag, men gå hjem og læs den, hvis I har lyst. Da han gav ham de her instrukser 10 dage før, og så for til himmels, pinsedagen var jo fuldstændig overvældende. Ikke? De mærkede en fysisk kraft kom over dem, som et nærvær, de aldrig havde oplevet før. De begyndte lige pludselig at kunne tale sprog, som de ikke kendte før i forvejen. De mærkede ligesom sådan et nærvær, der ændrede alt. Ikke? Og mange af os her har oplevet det, eller oplevet noget lignende. Måske en enkelt gang, måske flere gange. Jeg kender ikke nogen, godt nok jeg har hørt om, det kan være, I kan lige række hånden om, jeg kender ikke nogen, der har oplevet at se de her flammer på hinandens hoveder. Men mange gange har jeg hørt folk, når de tager imod Jesus for første gang, for eksempel kommer ind i kirken her, beskrive det som sådan en overvældende følelse af fred og kærlighed, som pludselig fylder dem. Jeg mærker det selv indimellem i tilbedelsen. Ligesom et nærvær, der sætter alt i perspektiv, som ligesom ændrer hele mit indre setup og sænker mine skuldre og fylder mig med sådan en glæde og ubekymrethed med en hvile i, at jeg ikke er alene. Og jeg har set mennesker, der lige har taget mod troen på Jesus, og som få dage efter beder for mennesker, som bliver helbredt for sygdom. Og jeg selv oplevede, hvordan at jeg i perioder ligesom ser flere mirakler, når jeg beder for mennesker, end i andre perioder. Men for det meste må jeg bare indrømme, at det jo slet ikke er den her følelse af et overvældende nærvær, af fred, som fylder mig. For det meste, så er det mine egne narrativer, der regerer. Mine egne tanker om, at der er ikke nok energi, der er ikke nok ressourcer, at jeg ikke er nok, at jeg ikke gør det godt nok, at jeg burde gøre mere. Så hvordan hænger det ligesom sammen, at vi på den ene side har fået det her fuldstændig alt ændrende pinse under, og vi så alligevel ofte lever som om, at Gud ikke er med os. Og det første, man får øje på, hvis man læser i det Nye Testamente, og i Bibelen i hele taget, men det er, at den her dynamik, og der kan vi, det kan vi lade os trøste, og at den her dynamik, den har mennesker, der har fulgt efter Jesus, de har kæmpet med den fra dag nummer et. Og derfor bruger, tror jeg også, Paulus rigtig meget tid på at prøve at beskrive og prøve at forklare, hvad det er, der er så vigtigt, at vi forstår for netop at blive ved med dagligt at leve i den her enhed med Helligånden, som vi har fået som gave. Så der er uendeligt meget. Man kunne sige, der er virkelig mange tekster, man kan tage fat i. Et af de kapitler, som opsummerer hele evangeliet og dets betydning for os allerbedst, synes jeg, er Paulus' brev til Romerne kapitel 8. Så vi skal bare lige læse et par uddrag derfra. Og vi starter lige fra vers 5. De, der lever under syndens herredømme, tænker i syndens tankebaner. Mens de, der lever under åndens ledelse, tænker i åndens tankebaner. Syndens tanker fører til død, men åndens tanker fører til liv og fred. Synd er nemlig oprør og fjendskab mod Gud.
synden hverken vil eller kan underordne sig Guds vilje. Og de, der lever et liv styret af synden, kan ikke behage Gud. I derimod er ikke styret af synden, men af ånden, hvis ellers Guds ånd bor i jer. Men de, som ikke har Kristi ånd, hører ikke Kristus til. Når Kristus bor i jer, skal lammet ganske vist dø en gang, fordi synden bragte døden ind i verden, men ånden giver nyt liv, fordi Kristus tog straffen for al synd på sig selv. Så det her afsnit, det siger noget om, at der foregår sådan en indre kamp i alle troende mellem syndens tankebaner og åndens tankebaner. Og at man ligesom ikke bare kan blande dem sammen, eller ligesom tage lidt af sin egen agenda og lidt af Guds agenda. For jeg ved ikke, om du har lagt mærke til det, men i hvert fald de områder i mit liv, som Gud i sin ømhed bid for bid, år for år, ligesom viser mig faktisk er synd. De har sjældent føltes som synd. Det er mere noget med nogle tankemønstre, som har sneget sig ind af en årsag. Det kan for eksempel være usikkerheden på, om jeg er elsket, om jeg er værdifuld, om jeg har en rolle at spille i verden, om der er plads til mig. Er det nu forkert at føle sig usikker, så skal man også have sig, er det dårligt med det? Nej, det er overhovedet ikke det, som jeg siger. Følelser, de kan hverken nogensinde være forkerte eller rigtige. Men bag følelser, der er der nogle tankemønstre, nogle forståelser af verden og af os selv, og ikke mindst af, hvem Gud er. Og de tanker har Helligånden kraft til at forvandle. Mange gange i kapitlet, så står der, at vi bliver sat fri ved åndens kraft. I Galaterbrevet kapitel 1, så beskriver Paulus en del af det, som Jesus han har gjort ved, at vi er blevet sat fri fra de onde tanker og vaner, som hører denne verden til. I Bibelen der er det tydeligt, ja, gennem hele Bibelen, at vi som mennesker ikke bare i egen kraft faktisk er i stand til at tænke positive og sunde tanker. Hvorfor? Fordi at vi er kommet under et andet herredømme end Guds. Vi er styret af noget dybere end bare vores egen logik. Om vi forstår det som vores indre oprør mod Gud, eller som synd, eller som den onde, eller simpelthen som de smertefulde sår, vi har med os fra fortiden, som nu ligesom kan hacke vores dømmekraft, så er pointen den samme, ikke? At vi på en eller anden måde bliver slaver af noget, som ikke er godt for os. Og det er det slaveri, som Jesus han kom for at bringe os ud af, hvis vi vil. Men den her forståelse af, at der hele tiden inde i os er en mulighed for enten at gå ned af syndens tankebaner eller åndens tankebaner. Den forståelse tror jeg faktisk er fuldstændig altafgørende, selvom det er nogle voldsomme koncepter. Og det, der afgør, om vi formår at lade os lede af åndens tanker, det står og falder fuldstændig med, om vi vil være ydmyge og modige nok til at åbne os for, om nogle af de måder, som vi tænker på, de måske hører i kategorien syndens tankebaner. At vi ligesom stopper op og giver Helligånden plads og spørger, hvad hans tanker er. Og venter, ligesom disciplene de ventede. Og jeg oplever det, ja, næsten på daglig basis, når jeg, ja, pludselig bliver stresset over noget, der føles uoverskueligt for mig og alle de tanker, der ligesom følger med, når jeg så stopper op og ligesom vender mig mod ham og giver afkald på mit eget lille billede af situationen og bare siger, kom, Helligånd,
Ikke fordi han ikke allerede er her, men fordi jeg ligesom aktivt inviterer ham til at træde frem i mit indre og komme på banen med hans tanker. Det slår aldrig fejl. Der er altid en fred og et nærvær og et perspektiv, som indfinder sig. Altid med en ømhed. Aldrig nogensinde med fordømmelse. Aldrig nogensinde. Og nogle gange så tager det få sekunder, og andre gange så er jeg kommet så langt ned af selvmedlidende tankemønstre, at det tager noget tid, før at jeg er parat, før jeg faktisk er parat til at høre hans perspektiv. Og det er okay. Parat til at leve i ånden, som Paulus også kalder det. I den nye virkelighed, som Jesus han har ofret sig selv for at give til mig. Og da jeg gik, jeg kom bare i tanke om den her historie, jeg ved ikke. Ja. Men da jeg gik i 9. klasse, så gik jeg på efterskole, og så fik jeg en værelseskammerat, som blev en rigtig god og nær veninde. Og jeg kan huske, at jeg følte, ej, endelig har jeg fundet en, som forstår mig. Og så kan jeg huske, at i hvert fald de næste 10 år, så blev jeg ved med ligesom at have sådan en frustration og bitterhed over, at vi ligesom, det aldrig ligesom kunne lade sig gøre at bo i samme landsdel, fordi nu havde jeg ligesom fundet en, hvor jeg følte mig hjemme, og som jeg følte mig knyttet sammen med. Og det var ligesom sådan et mindset af, at der nok aldrig var nogen, der var der for mig, at jeg nok altid ville føle mig alene. Og det var helt sikkert årsager til, at jeg havde udviklet den måde ligesom at forstå verden på, ikke? Men efterhånden så viste Helligånden mig bare, at de tanker, de var ikke hans tanker. Fordi han længtes jo netop efter at få lov at være et med mig, som Jesus han beder om i Johannes evangeliet kapitel 17. Han selv, Gud selv, han havde jo netop betalt prisen for at komme mig helt, helt nær med alt, hvad han er. Og nogle af os, tror jeg, det kan jeg i hvert fald selv nogle gange have grebet mig selv i at tænke sådan, det kan vi ligesom nogle gange, jeg ved ikke, om det giver mening for jer, men ligesom få rangeret de forskellige, hvad kan man kalde det, sådan manifestationer af Gud, sådan at om faderen, han er nok den bedste, og så kommer Jesus, og så Helligånden, han kan ligesom være sådan en tredje rangs version af Gud, ikke? Jeg ved ikke, om der er nogen, der kan genkende den tanke. Jeg ved ikke helt, hvor det kommer fra. Det kan også være, det kun er mig. Men det er bare tydeligt gennem hele det gamle testamente og det nye testamente, at Helligånden er fuldt ud Gud. At der ikke er nogen distinktion, at han indeholder alle de samme karaktertræk. Han er alt, hvad Gud er. Han er hele Gud. Så jeg behøver ikke håbe, at Gud sådan langt væk fra vil høre min bøn, og måske komme til mig og være min styrke. Fordi han er min styrke. Han er min fred. Han er allerede i mig. Han er allerede flyttet ind. Og han er klar til, at jeg giver hans tanker plads. Og vi læser lige et par vers mere. Alle, som bliver ledt af Guds ånd, er Guds børn. Den ånd, som jeg har fået, gør jeg ikke til slaver, for så kommer I blot igen til at leve et liv i frygt. Nej, Guds ånd gør det klart for jer, at I er Guds børn. Det er Guds ånd i os, der gør, at vi kan kalde ham vores far. Det er Guds ånd, der bekræfter over for vores egen ånd, at vi virkelig er Guds børn. Vi er enten ledt af syndens tanker eller åndens tanker. Vi vil have en herre. Vores sind vil underordne sig noget større. Det passer ikke ret godt med vores moderne selvopfattelse overhovedet, vel? Hvor vi ligesom tror, at vi kan lede os selv og finde fred i os selv. Men Paulus forklarer her, at vi behøver ikke frygte ånden som herre. Det er mere vores gamle selvs tanker, som fører til frygt. Frygten for at være alene, frygten for ikke at være nok, frygten for ikke at være elsket og anerkendt.
alle de her mønstre, som mange af os ikke engang er så bevidste om, driver os. Men ånden i os bekræfter, at vi er Guds børn. Og det her, det er, jeg ved ikke, om det formår at komme igennem i mine ord. Jeg føler mig begrænset i dag, men det er det vildeste, kæmpe, kæmpe mysterium. At Gud selv i os kommunikerer til Gud selv. En forbundethed og intimitet, som ikke slår noget andet. At han hele tiden er nær, at han er så tæt på som min egen ånde, at vi er dybere forenet end jeg med min egen mand. At det er ligesom, det er den relation, vi er skabt til. Og vi læser lige nogle sidste vers, så kommer jeg videre ind på det. Da vi nu er blevet børn af Gud, som Kristus er det, kan vi regne med at få del i alt det, som Gud vil give sine børn. Er vi parate til at lide som Kristus led, kan vi også regne med at få del i den samme herlighed, som han fik del i. De lidelser, vi skal igennem her og nu, regner jeg ikke for noget i sammenligning med den herlighed, som vi skal opleve engang. Selv vi, der har fået Guds ånd som en forsmag på den kommende herlighed, stønner og sukker, mens vi med længsel venter på at få en ny og udødelig krop og på at modtage alt, hvad Gud har til os som sine elskede børn. Desuden kommer Helligånden os til hjælp i vores magtesløshed, for vi ved ikke, hvordan vi bedst kan bede til Gud. Men så træder ånden til og beder med dybe suk, som ikke kan udtrykkes i ord. Gud kender det inderste i hjertet og ved, hvad Helligånden har i tanke, for ånden beder inderligt på vores vegne og efter Guds vilje. Og vi ved, at Gud kan få det bedste ud af alting, når det gælder dem, der elsker ham. Dem, som han har besluttet at kalde. N.T. Wright, en af de største, synes jeg, nulevende engelske teologer, han peger på, at de ord, der er brugt i det her, det er jo skrevet på græsk, og det er ligesom en helt anden, måde at tænke på, eller sproget fungerer på en helt anden måde. Men mange af de ord, der ligesom er brugt, det er sådan nogle sammensatte ord, som man også kunne oversætte med medarvinger, medlidere, at vi bliver med herliggjort, at vi er med udholdende, at ånden er med sukkende. Vi er medarvinger sammen med Jesus, fordi hans ånd bor i os. Fordi vi er ét med ham. Vi tager del i hans lidelse, når vi lider med de lidende, fordi det er hans væsen. Vi tager del i hans opstandelse, hver gang vi ser menneskers liv blive forandret af hans kraft i os. Og Helligånden er medsukkende over den verdens tilstand og smerte, som vi lever under. Ligesom vi en dag vil opleve at blive med herliggjorte sammen med Jesus. Gud med os. Og bøn, siger Tom Wright, forstås her på det dybeste niveau, som Gud, der kalder til Gud indefra den skabte og sukkende verden. Gud, der kalder til Gud indefra den frikøbte og sukkende kirke. Gud, Helligånden, dvælende i hjerterne af hendes folk, som de dvælende midt i en brudt verden, og kalder på Gud, Faderen, den transcendente, og som med sikkerhed bliver hørt. Findes der et smukkere privilegium, end at få lov at være kanal for Gud, der kommunikerer med Gud? Ændrer det ikke ligesom alt? Hvis han har valgt, at jeg skal være en del af hans kærlige fællesskab med sig selv, ham, som i sin reneste essens er fællesskab, hvad kan jeg så mangle? Hvis trøstens Gud, hvis vejlederen selv, hvis sandheden selv, hvis kærligheden selv vil tage bolig i mig. Hvis Gud, han finder mig værdig til at inddrage mig i hans helbredende arbejde i verden.
hvis han har respekt nok til at bruge mig i det, er det så ikke som om, at alle mine forståelser af mig selv, som ikke nok, eller alene, eller svigtet, de ligesom må vige. Hvis jeg ikke engang skal præstere bøn, men at selv det ønsker Gud, at jeg giver ham plads til. Det betyder også, at jeg ikke heller selv skal forsøge at blive mere ligesom Jesus, vel? Fordi det er åndens frugt. Det er ham, der former kærlighed og glæde og fred og tålmodighed osv. i mig. Det er hans frugt. Det er frugten af, at han får plads. Og det er ånden, som gør os til kirke. Det er ånden, der knytter os sammen. Det er ånden, mennesker møder i os, når folk de beskriver fællesskabet her for eksempel, som fyldt af fred og kærlighed. Det er ånden, der giver os kraft til at gå langt ud over, hvad vi selv kan i os selv. Og derfor så tænker jeg, at det er vores fornemmeste opgave som kirke, sammen at vente på ham. Sammen at øve os i at lytte til ham, sammen at fornemme, hvad han gør iblandt os. Og jeg vil slutte med et citat igen fra Tom Wright. De fleste agnostikere vil sandsynligvis sige, at de ikke ved, hvem Gud måtte være, men at de ved, hvad han burde være i gang med. Som det ofte nævnes, er der mange mennesker, som gerne vil tjene Gud, men kun i en rådgivende rolle. De ved, hvad de skal bede for, men ikke hvem de skal bede til. Men det, Paulus siger, er, at vi ikke ved, hvad vi skal bede for, og at sært nok opdager vi den agnosticisme, i den agnosticisme, hvem Gud er. Vi er kaldet til at være de mennesker, der ved, hvem vi skal bede til, men ikke eller ikke nødvendigvis, hvad vi skal bede for. Så hvad ville der måske, hvis du og jeg hver dag lod os lede lidt mere af ånden end af vores egne følelser og gamle sår, hvis vi lidt oftere stoppede op og tænkte, hvilke tankebaner befinder jeg mig i nu? Og hvis vi besluttede simpelthen at insistere på at vente på og adlyde åndens tanker for os. Det er spørgsmålet i dag. Amen. Skal vi rejse os? Og så tænker jeg, ikke kun fordi det er pinse. men at vi lige kan bruge, hvis I er med på en lidt tid i stilhed, på at vente på ånden. Og det kan være, at du er vant til, sådan, du ved noget, hvordan føles han. Eller, det kan også være, at du tænker, det ved jeg ikke lige, det bliver akavet. og det føles forskelligt for os alle sammen, men Helligånden bor inde i os, i alle, der har taget imod Jesus og sagt ja til at adlyde ham, som Paulus han skriver. Helligånden, han er lige inde i os. Så det, vi bare kan gøre, det er at sige, måske sige i vores indre, kom Helligånden, gør hvad du vil, og så kan vi stå sammen og så se, hvad han gør. Det kan være, han minder dig om nogle tankemønstre, du er kommet ned af, som du kan give over til ham og sige, hvad er dine tanker egentlig, Helligånd? Det kan være noget helt andet. Lad os lige være stille. Kom, Helligånd.
har sådan fornemmelse før gudstjeneste, at der er måske nogen af os, der aldrig har oplevet, eller det tror jeg helt sikkert, der er, men aldrig har oplevet det her med at blive mødt af Helligånden. Og jeg har bare lyst til, at vi særligt beder for jer, hvis I har lyst. Du kan ja, måske række hænderne ud, ligesom som for at sige til dig selv og din krop, at du tager imod, at du har lyst til at tage imod. Jeg ved ikke, om du tænker, at det kan føles skræmmende, men han er simpelthen så god. Men der er et element af, ligesom, af overgivelse på en eller anden måde, af invitation, fordi han er en gentleman. Han kommer ikke bare og overvælder os, hvis ikke vi ønsker det. Så er der nogen, der har lyst til at være med i den bøn og opleve Helligånden måske for første gang, eller måske for første gang i lang tid, så beder vi nu så bare række hænderne frem og være med. Ja, kom Helligånden, tak, at du elsker at møde os. Tak, at du kom i pinsen, og at du kommer og udruster os, du kommer og helbreder os, du kommer og leder os, at du kommer med dig selv, med dit selskab, som bare er godt, som er fyldt af fred og glæde og retfærdighed og ja, tålmodighed, alle de gode ting. Kom Helligånden og mød os. Kom og gør det, som du vil. Vi tager imod dig. Mere af dig, Helligånden. Jeg havde også en fornemmelse, da jeg bad om, jeg så ligesom sådan et billede af, at Gud han ønskede at ligesom bryde nogle barrierer ned i nogle af os. At der ligesom var nogle, det kan være, at nogle af de ting, jeg har sagt med, at der ligesom er nogle tankemønster, hvor man ligesom bare har fået konkluderet, at sådan er det, og sådan er jeg, og sådan er verden, men og at nogle ting inde i os, vi ligesom på en eller anden måde har fået lukket af. Og det er som om, at Helligånden han ville komme ligesom i sin mildhed og bryde barrierer ned og åbne op. Så lad os bare lige bruge lidt tid også i det, i bare at være hans nærvær og sige, okay Gud. Og det er okay, at diskutere med Gud nogle gange. Eller ligesom være, at han er ikke pushy eller noget. men Helligånden, bare kom og bryde ned der, hvor du bare ønsker mere frihed fra os, hvor du ønsker at åbne en ny verden op for os, og ønsker at pille ved de måske destruktive tankemønstre, der har snedet sig ind. Tak, at du er så god, at du altid har mere. Kom, Helligånd. Jeg har lige fået et billede af nogen, der sidder på en canoe og prøver at row. You're going to let Dinglish. It's rowing in a canoe, and it's like a swamp area, and there's all these, you're trying to row, but you can't move forward, and there's all these mosquitoes, and there's like physical suffering, and I feel like in the picture, you just put down the row, and you lean back, and you just surrender. So I feel like God's saying that there's someone that is in some kind of situation right now where they're really trying their best to like get out of it in their own strength and maybe even physically suffering. And God's saying, just put down the row, lay down and just let go. And he'll take you through it. So if there's somebody that connects with that, then I would love to pray for you. Jeg fik også nogle billeder her, mens vi sad og bad. Jeg så først nogen stå inde i en klippehule, hvor der er meget mørkt, og stå med en lommelygte og ligesom lys rundt, og prøve ligesom at tjekke, om den her klippehule den snart falder sammen, selvom den måske har stået der i tusinder af år, og vil stå der i tusinder af år. Så var det ligesom en fabrisk søgen efter, og falder det sammen nu. Og så var der et andet billede, som var, der var nogen, der ligesom kastede en,
en stor fugl op i luften, som ligesom havde bygget en fugl ud af træ med nogle store vinger, og den kastede den op mod vinden, og sådan et håb om, at vinden ville tage den og bære den. Så hvis jeg tænker, hvis der er nogen, der har sådan en, der ønsker om at blive at tage det der spring ud og stole på, at vinden vil bære dem. Så vil jeg gerne bede for dig, men du kan også hæve fat i nogle andre, der siger nogle andre, der gerne bede for dig også. Tusind tak. Ja. Vi fortsætter gudstjenesten med tilbedelse. Så bare bliv stående og vær i det. Gud, han taler individuelt til os alle sammen. Så det vil være, ofte er det helt forskelligt, hvad Gud lige er i gang med inden i os. Så bare tillad dig selv lige at blive i det, i de her minutter, og lad ham tale til dig og røre ved dig. Og så slutter vi lige om 5-10 minutter, og så kommer der frokost. Værsgo. Og du er så velkommen til, som Nicolas og Marie også nævnte, kom herhen, hvis du har lyst til at blive bedt for. Det kan være hvad som helst. Det kan være noget af det, vi har talt om nu, at der er kommet op af ord. Det kan være sygdom. Hvad som helst, så tror vi på, at Gud han griber ind. At han er nær. Så kom og bliv bedt for. Speak to me now.
Tusind tak for en dejlig gudstjeneste i dag. Jeg håber, at du har fået noget godt med hjem. Og bliv endelig hængende, så kommer der frokost her lige om ikke så, nogle ganske få minutter. Du er meget velkommen til at blive. Og ellers så håber jeg, at vi ses i netværksgrupper eller igen på søndag kl. 11. Så tusind tak for i dag.